mandlig er lig med stiv, er lig med statisk. Jeg er kvindelig, er lig med fleksibel, er lig med plastisk, er lig med dynamisk. Alt er muligt. Hvis du nogensinde har solgt noget til nogen, for eksempel kunst, for eksempel på en scene, er du en luder, skråstreg kvinde og et offer i den patriarkalske orden. Således er alle i dette samfund kvinder. Det er det, der menes med det feminiserede samfund. Alle individer er også samtidig pikke i forhold til modermarkedet. I dette samfund er alle kvinder med pik